I dag skal vi krydse verdens farligste vej, der miner, og så er vi afsted med min bedste veninde. Hey Pro Gamers, det er Kamkin her, og hvis der er én ting, man godt kan, selvom der er lockdown, at komme efter skole og lukke sig, man kan stadigvæk cykle en tur. Hvorfor blev det en nat? Jeg hader, når det bliver nat. Man kan stadigvæk cykle en tur. Det er nemlig rigtigt. Gods and Glories er tilbage på menuen, og der er kommet community tracks. Det går ud fra modded tracks, det tror jeg også, der var sidst. Men, der er også kommet flere official tracks, ikke også? Sidst vi spillede, der var vi i gang med den her Rocket Science. Og den har ikke savet noget af alt det, vi har lavet. Jeg er ret sikker på, at vi gennemførte det. Jeg kan ikke huske det. Men den har ikke savet noget af alt det, vi lavede, fordi jeg har åbenbart ikke haft spillet installeret. Så du ser, alle baner der er gone, ikke også? Men der er kommet flere. Der er kommet Child's Play, der er kommet Stunt 2, der er kommet Desert Legend. Og der er kommet Glory Gauntlet. Jeg tænker, at vi hopper direkte ind i Child's Play. Jack and Jill went up the hill. Men hvad fandt de, da de kom op på toppen? Det ved jeg ikke. Finder vi ud af nu i samme fællesskab sammen. God. Okay, så vi kan vælge at være John og Jimmy eller Jack and Jill. Skal vi være Jack and Jill? Fordi det der, det er Jimmy, ikke også? Og Jimmy, han er blevet ældre der og har fået sig en lille pigeven. Måske en kæreste. Nej, de er ikke kæreste. Det ved jeg ikke, om de er. Okay, vi kan være Jack and Jill. Så kan vi altså... Nej! En kæmpe stor hat på nu. Okay, se os lige. Wee! Så er det afsted. Wee, er det sjovt? Er det sjovt at sidde der? Se. Det ser lidt usikkert ud, vil jeg bare sige. Okay. Jeg kunne også godt styre den ordentligt, ikke også? Det er sådan den her. Åh! Vi misser den, Jill! Rolig, jeg vender rundt! Jill, rolig, er du okay? Hold fast, Jill! Åh! Så det der, Jill. Hun er altså rimelig... Au! Jill, jeg er okay. Jeg skal bare på cyklen igen. Okay. Den her gang gør vi det. Det er hatten, der gør det, ikke også? Hatten er en stor målskive. Så det er klart, det er svært. Okay, Jill, vi skal prøve at se, om vi kan undgå at blive ramt af de der kugler der. Jill, nej! Jill, er du okay? Jill, er det hatten? Kan du ikke lide hatten? Jill, nej! Okay, vi tager det stille og roligt nu. Jill, du skal med mig holde fast. Jeg gider ikke, at skulle... Altså, du må holde fast. Der er ikke nogen sikkerhedssele eller airbags eller noget som helst. Det er ikke mit problem. Hvis du ikke du... Jill, hold fast! Sådan. Det er svært at ramme de her, Jill, ikke også? Okay, Jill, vi skal ikke blive ramt. Jill, vi er okay. Vi er okay, Jill. Så skal vi bare den her vej, Jill. Er du klar? Are you ready for this? Whee! Okay, Jill, kan du se det der? Vi skal køre meget forsigtigt her, ikke også? Hvis vi bliver ramt af de her, så bliver vi sadet over, Jill. Jill, kan du se? Det går fint. Jill, kan du se de gule der på jorden? Jeg tror, det er miner. Nu skal vi prøve at se, om vi kan undgå. Wee! Jill, kan du se den her? Der gælder om at time det helt præcist. Der, Jill! Jill! Nej! Det var godt, Jill ikke var med. Hun får den der lige i hovedet. Jill! Okay. Jill, vi gjorde det! Vi nåede her til sammen i fællesskab sammen. Jill, pas på den der. Okay, der reddede hatten os. Hatten reddede os, Jill. Så du det? Du sagde, det var en dårlig idé med den hat. Det var det bedste, vi kunne have gjort. Det var at tage den hat med. Jill, nu kan vi ikke stå stille mere, fordi nu bliver der skudt pile på os. Ja, så må vi bare køre. Så må vi bare gunne den. Så er den. Jill! Jill, nej! Nej, skal vi gemme den der igen, Jill? Se nu der, hatten reddede os igen. Jill, okay. Undskyld mig. Jill! Hvor er det voldt, det her. Det er helt vildt. Okay, den her gang gør vi det stille og roligt, Jill. Stille og roligt. Ikke slip W. Det er faktisk ikke engang W. Det er piltast, vi bruger, ikke også? Så er det det, Jill. Jill, hvor er dit hoved? Hvad er det, Jill? Hvor er dit... Prøv lige at holde på hovedet, hva'? Hold lige hovedet koldt. Det er noget vås, at du skulle få den der lige bøden. Jill, du er okay. Jill, goddammit. Hvor er Jill nu hen? Okay, ikke noget problem. Vi klarer den uden Jill. Ved du, jeg er ligeglad med Jill. Hov, vi er okay. Vi har lidt brækket ned. De kører stærkt der, hva' Jill? Jill, vi gjorde det, Jill! Og vi har ikke Jill med. Vi gjorde det! Ny verdensrekord. Vi er en af de 14.000 bedste i verden. Very nice! Okay, så er vi så her, Jill. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har åbenbart taget hatten på igen. Det var meningen, jeg ikke ville have den på. Okay, er du klar? Please drive safe. Okay, tror du, de holder tilbage, Jill? De bremser der, ikke også? Så kører vi! Jill! Hun er okay. Okay. Okay.
Nogle gange skal man bare... Hov, lad os lige se, hvad hende der gør, Jill. Lad os lige se, hvad hende der gør. Se, hun stiller sig op og venter. Vi går sammen med hende der, Jill. Og hun gav op. Så gør vi det. Ikke kig det. Ikke kig, ikke kig. Yes! Åh, hvad skete der? Der skete et uheld, Jill. Ah, der skete et uheld! Hvor kom den fra? Ej, hvor det ikke tæller, det der. Nu gunner vi den bare, Jill. Vi gunner den bare. Vi gunner den bare. That's what we gonna need. Sådan. Perfect. Hvad? Oh, vi gunner den bare, Jill. Vi gunner den bare. Du er okay, Jill? Jill? Jeg ved ikke, hvor du er, Jill. Nej! Vi gunner den bare, Jill. Ikke kig derfor. Det er okay, det er okay. Yes! Ja! Nej! Nej, vi kommer aldrig videre. Vi kommer aldrig videre her, Jill. Okay, nå, den der, det er fint. Kører videre med dem her. Det gør vi så bare, ikke? Jeg er ikke sikker på, hvor Jill er henne, men vi kører den der vej. Hvordan der? Skal vi bare udenom de her miner? Hvordan? Hvordan? Det er fint, det er fint. Det er fint. Det er fint, vi er okay. Vi er okay, skal vi bare herover? Nej, vi skal jo vi fik et checkpoint. Jill, hvis du lige... Sådan. Altid få Jill til at tage den første mine, fordi så springer de resterende. Tak skal du have, Jill. Der, du sætter dig bare ned i... Rolig nu. Okay, så vi skal den der vej. Okay, de kører rimelig stærkt her. Ja, det er fint det der. Det er fint. Åh, lad os spille, lad os spille! Crap! Det er fint. Jill? Jeg ved ikke, hvor Jill fra. Jill, der er checkpoint! Hele vognen er væk nu! Nej, okay, det er et problem der. Okay, jeg kan få checkpointet. Yes! Vi fik checkpointet. Vi fik checkpointet. Meget vigtigt. Okay. Så gunner vi den bare nu, Jill. Du skal ikke finde dig noget, Jill. Det er fint nok. Det er... Det er lige der! Jill, vi er så tæt på at komme i skole nu. Jill? Jill? Det er fint. Vi gør bare sådan den her, mand. Vi er okay. Vi er okay. Jeg ved ikke helt, hvad der skete der. Jeg fikste det. Okay, skal vi bare køre over her, uden at dø? Hvad var det, jeg sagde? Jill, jeg har et forslag. Jeg ved ikke, hvad du siger til det, men hvad med, vi kører ind på? Den ene lastbil reddede os. Ellers så den anden lastbil kørte os over. Så er det. Vi blev faktisk reddet der. Okay, Jill, vi skal ind på fortoget. Vi skal have den her, så skal vi ind på fortoget. Stop af, Jill. Du er så dramatisk, Jill. Du får til at lyde så voldsomt. Det er ikke så voldsomt. Jill? Jill, se hvad jeg sagde. Vi er der nu, mand. Vi er der nu, Jill. Jill, nej! Nej, jeg var der! Jeg var der! Okay, skal vi bare ikke dø nu? Han har gjort det! Marvelous! Vi nåede skolebussen. Jeg ved ikke, hvad der er, han skriger sådan for. Vi nåede skolebussen. Se, hvad jeg kan sige. Det er de 10.000 bedste i hele verden. Wow. Okay, ingen... lort. Ej, nu skal vi ikke have nogen hat på. Nej, vi skal ikke have nogen hat på. Hvad skal vi høre? Jill? Hvad er det der? Jill, så det der! What the crap? De sigter jo efter os, dem her, Jill. Jill, så du det der? Jill, slip det der her. Oh my god! Okay, vi kører den her vej. De kører den her. De kan ikke fange os. Vi skal ikke tage det der hegn med, Jill. Sådan, vi missede den ene. Jill, vi er okay. Uaaah, hvor er det lige sindssygt, de der biler. Okay, jeg har en idé nu. Nu bremser vi hårdt. Så det? Vi bremsede hårdt, så missede den os. Vi gør det samme her, Jill. Nej, det gjorde vi så ikke. Lige der gjorde vi så ikke, vel? Jill, du kan godt stoppe af, Jill. Hvor er det sindssygt. Okay, vi skal ind i byen, Jill. Så det der? Vi snød den. Jill! Jill! Nå, ikke også dig, Jill. Jeg vil bare gerne have et checkpoint. Checkpoint er derovre. Okay, vi har misset dem. Jeg ved ikke, hvor Jill er henne nu. Men der er ikke rigtig nogen efter os mere. Det sagde jeg for sent! Hey mor, tak fordi du giver mig et lift. Det pænder dig. Så langt, så godt. Nej! Det er lige der! Træet tror jeg er at få bilerne til at køre sammen, så de ikke kan køre mere. Men jeg ved ikke helt, hvad vi gør med Jill. Der er bare at sige. Jeg ved ikke helt, hvad der sker lige nu. Jeg mangler et ben. Jeg mangler Jill. Vi er okay. Vi skal bare køre første gear resten af vejen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan dø nu. Ikke slip W.
You can do it. Step. De har min vogn. Det er det, der er problemet. Sådan. Ah! Jeg ved ikke helt, hvad der sker bag mig, men der er mange biler, der er efter mig lige nu. Og det er lige derovre. Nej! Stop! Hvis det nogensinde har været nu. En checkpoint! Checkpoint! Så nu skal vi bare derovre, da. Nu skal vi tilbage igen. Nej, vi skal tilbage igen nu. Vi kører den her vej. Jill, vi kører den her vej. Jill, det er den... Jill, undskyld mig. Jeg kan godt se problemet nu, Jill. Men den her vej er bedre. Jill, er du okay? Vi er good. Hold dig for vejen, kom Kane. Hold dig for vejen. En dårlig dag. Sådan, det er fint. Det er fint, det der. Det... Det gik godt, så kørte vi ind i en dum terrasse. Altså, hvad skal der ske? En terrasse lige frem. Okay, jeg ved ikke, hvor Jill er henne. Vores vogn kører ikke på hjulene mere. Jeg ved ikke, om vi har disset bilen. Det har vi ikke, det har vi ikke. Der er stadig biler. Det er lige... Den er fuldstændig umulig at styre! Det kan være, det er en fordel. Det kan... nej! Slip mig! Det er lige der! Ja! That was quite impressive. Thank you, everybody. Thank you, everybody. To minutter, så havde vi gjort det. Det var nemt nok. Det var nemt nok. Jeg var ikke i tvivl. Jeg var sikker på, at vi også skulle gøre det sammen. Os to sammen også skulle gøre det. God damn it, man. Vi er nået til Construction Zone. Den her gang tror jeg, vi tager John og Jimmy. Jeg siger det bare lige. Guys, John and Jimmy. Whee! Say happy. What? Hvor kom den fra? Hvordan? There we go. Vi skal den her vej. Se, den her er meget nemmere at styre. Lad lige den der køre. Altid pas på se, den passer ikke på, vel? Altid pas på lastbilerne. Very good, yes. Og så tager vi checkpointet her. Det bliver nemt. Det var nemt. Okay, så nu er vi på byggepladsen. Og sådan nogle byggepladser her er ikke legetøj, vel? Det er... Man skal passe på. Altså, ved byggepladsen skal man altid passe på, for man ved aldrig, hvad der sker. Man skal have en hjelm på. Det er fint, det der. Det What? Jeg klarede den da! Kan vi ikke bare køre sådan helt ud? Jo. Det er fint, det er fint. Det er fint. Det er fint, Jimmy. We gonna do it, man. Skal vi bare hen, Jimmy? Det... Kunne vi bare køre den der? Jeg tror bare, vi kunne køre den der. Okay, vi har gjort det nu, Jimmy. Okay, der er checkpoint 37 meter længere fremme. Vi tager det stille og roligt. Vi tager det stille og roligt. Jeg tror ikke, der er nogen miner lige her. Perfekt. Perfekt. Okay. Og så kører vi helt her. Pas på den der, Jimmy. Jamen altså, det er næsten fornemt. Det er næsten fornemt. Nu skal vi bare lige herover. Okay, så nu. Så du gunner den. Du har den. You're so brave. Very nice. Very good. Skal vi den? Det er nemt nok. Kører forsigtigt her. Det er ikke helt, hvad der sker. Den er lige der. Very nice. Det er okay, det er okay. Jimmy. Det er okay, det er okay. Der er checkpoint her, ikke også? Checkerino point. Okay. Du skal bare på de her dansende... Sømhammer. Forsigtig. Jimmy, redde din far! Prøv at se her. Uden at se. Yeah! Checkpoint. Checkpoint arena. Okay, Jimmy, nu begynder at blive interessant. Nu begynder at blive veldig interessant, Jimmy. Det her, det er far ikke så god til. Så på forhånd undskyld, Jimmy, hvis det her går galt. Ikke også? Men vi er nødt til at gøre vores bedste. Fordi af en eller anden grund, så skal vi herop. Bare komme for sent på arbejde. Til det. Far er nødt til at have dig med på arbejde i dag, ikke også? Og far arbejder åbenbart på en byggeplads. Man må teknisk set ikke have børnene med, men... Altså, det er da åbenbart lidt nødt til, ikke også? Du har ikke nogen hjelm på! Det er sindssygt! Okay, det er da også sindssygt, det der, men fair nok. Okay. Det gælder om at time den helt præcist her, Jimmy. Time den helt præcist. Så du det der? Så du det der? Er du stolt af din far nu? Er du stolt af din far nu, hva? Skal vi bare lige... Jimmy, nej! Mål var lige der! Okay, vi timer den bare igen, Jimmy. Jimmy, vi er nødt til at bakke lidt. Og så kører du bare, Jimmy. Så er det bare frigear nu. Okay, vi skal lige ikke have for meget fart på her. Vi tager stille og roligt, Jimmy. Vi tager det stille og roligt, Jimmy. Rolig nu. Far har beskyttet dig. Stol på din far, ikke også? Stol på din far. Altid stol på en fyr, der har en tanktop på. Han har gjort det. Awesome. Hvad er det? Nej, se top 8000 nu, hva? Nu skrider det fremad. Okay. Next track. Vi kan vælge vores held her. Det er John og Jimmy. Hvad er det her for noget? Jimmy, er klar? Det her er toppen, Jimmy. We're on the top of the world.
Yeah! Kan du se, Jimmy? Whee! Hov. Jimmy, det ved jeg ikke helt, hvordan vi skal gøre det. Yeah! Vi laver tricks, Jimmy! Vi laver tricks, man! Og vi skal bare ramme den helt præcis. Der stod den mig, bare roligt. Jeg er ikke sikker på, at han er den bedste her med. Måske. Skal vi lige udforske der her? Der er en helikopterlandingsplads der. Okay, Jimmy, vi skal bare mere fart på. Det der er problemet. Så vi er nødt til at køre op her. Sådan, nu får vi mere fart på. Åh, det gør vi så åbenbart ikke. Yeah! Vi gør noget der, Jimmy. Jimmy, der er noget der. Vi skal ikke have for meget fart på her. Vi skal... Sådan. Ja, roligt. Vi skal derned, Jimmy. Kan du se det? Så vi skal bare have en lille smule fart på her. Og så kører vi, Jimmy! Jimmy, hold fast! Hold fast, der er airbags i, bare rolig! Ah, Jimmy, det er så tæt på! Jeg tror, at selvom vi dør, så laver jeg... Hvorfor ser hun sådan ned? Er det yoga lige der, eller? Jimmy, jeg tror, vi klarer den, hvis bare vi rammer. Så hvis du nu lige slapper af i 2 sekunder, hvad må være så dramatisk? Jimmy? Jeg tror ikke, det er den her. Se, hvor tæt på det er. Se, hvor tæt på det er, Jimmy. Jimmy, det kan også være, at vi vinder, hvis du bare rammer den. Så skal vi ikke sige, at jeg kaster dig ud, som den gode far er. Jimmy, det her er the one for us, man. Dig først. Okay, der var så ikke nogen af os, der kom nogen steder. Men... Okay, Jimmy, hvad sker der, hvis vi kører herfra i stedet for? Jimmy, det er det her, vi skal, mand. Det hjælper ikke. Det hjælper ikke meget i hvert fald. Var det tæt på, Jimmy. We so close. Skal jeg max fart på? Den er god. Og så giver vi en gas, Jimmy. Den her kunne også være god, Jimmy. Far skal bare lige ryge lidt af vejen. Damn it! Okay, vi har fundet ud af, hvordan vi gør det nu. Tror vi. Først, så lader vi Jill være heroppe. For man kan jo bare smide den. Så hopper vi. Hopper vi på det helt rigtige tidspunkt. Der! Godt, og så rammer vi den. Yeah! Not so much. Hvis der er en, der kan klare det, så er det Zoe, fordi hun har en motorcykel. Så jeg tænker, she is the one. Også fordi hun kan gøre det her. Okay, hun kan gøre det der nemlig. Det hjælper ikke noget. Okay, så hvis nu tager den stille og roligt ned af her. Hvad siger du til det der? Hvad? Hvad? Tæt på. You ready for this? You ready for this? Ej, du er tæt på, mand! Ej, du er tæt på! Okay, vi har den nu. Ikke, vi har den nu, vel, men... Vi ramte ballen! Det er uheldigt, det der. Nej! Jeg er træt af det. Zoe? You did it, the man, the myth, the so it, lady. Hun gjorde, at vi top 6.000 i hele verden. Vi har gjort det godt, den glorious child's play, easy peasy, lemon squeezy. Vi har gjort det. Kan I se det? Okay, så vi har gjort det nu. Nu har vi lavet child's play, der er stadig stunt to a desert legend, the glory gauntlet. Og hvis I gerne vil se dem, så kan I vise det to på to måder. Et, ved at like den her video, selvfølgelig. Og to, ved at subscribe til Come Keen Gaming. Så bliver jeg mega glad og slå på klokken og alt det der. Tak fordi du så med. Jeg håber vi ses.